Hej Mads. Vores problemformulering er, at globalisering er skyld i mere eller mindre ulighed. Vi har lavet 300 spørgsmål, som passer på de taksonomiske niveauer. Hvad er globalisering? Hvordan har globalisering udviklet sig siden 1990'erne? Og skaber globalisering lighed eller ulighed? Globalisering kan forklares ud fra nogle forskellige nøgleord, dimensioner og ved hjælp af verdenssystemsteorien. De 5 nøgleord er forbindelse, nærhed, bevidsthed, afhængighed og problemer. Forbindelse i form af kommunikation, nærhed i form af at kunne komme rundt til hinanden med fly og skib, bevidsthed i form af medierne, hvor vi får en masse information, afhængighed i form af de produkter, som vi får fra andre lande, problemer i form af de problemer, der sker rundt om i landene, som vi blander os i. Globaliseringens 5 dimensioner er, når man snakker om den økonomiske dimension, handler det om investeringer og handelskontrakter, som foregår over landegrænserne. Den miljømæssige er forurening, sygdom og regnskov. Den kulturelle dimension handler blandt andet om amerikanisering og hvordan de her forskellige kulturer kommer tættere på, hvordan det påvirker vores hverdag. Den militære dimension handler om, hvordan der opstår krig på tværs af landegrænserne, og hvordan man kan blande sig i en krig militært i dag, selvom der ikke er krig i ens eget land, fordi de her landegrænser er udvisket. Den politiske dimension er den sidste. Det er, hvordan vi politikere i forskellige lande kan blande sig i andres. I bilag 3.5 Thorning-Lov og Obamas støtte i Syrien kommer en militær politisk dimension frem. Bilaget handler om, hvorvidt Danmark skal holde sig til den politiske støtte, som de giver nu, eller om de skal gå skridtet videre og være med i en militær aktion mod Syriens regering i samarbejde med USA. Til at forklare globalisering kan man bruge verdenssystemteorien. Det er i hovedtræk en cirkel, hvor der er en kerne, en semiperiferi og en periferi. Inde i kernen er også i-lande, hvor vi har rigtig mange penge. Og semiperiferien, det er BRIC-landene, Brasilien, Rusland, Indien og Kina, hvor udviklingen er vokset helt eksplosivt i de sidste år, som har gjort dem rigere. Og periferien er de fattige ulande, som ikke har særlig stor mulighed for penge og lever under fattigdom på grund af korrupte politikere, og de har ikke uddannelse og nok til at kunne dyrke og tjene penge. Når man snakker om globalisering, er der optimister og pessimister. Optimister er dem, der er for globalisering og tror på, at det giver mindre ulighed. Pessimisterne kan ikke lide det og tror, at det giver en større ulighed. I forhold til udviklingen af BNP'et i de forskellige lande de sidste 20 år, er der sket en massiv ændring. I bilag 2 af de 3 figurer blev der beskrevet forandring af BNP'et fra år 1990 til 2009. Hvis man ser på Danmarks samlede BNP ifølge bilagene af figurerne, har vi mistet næsten 20%. Og i mange af de vestlige lande er det på samme måde, eller også står det stille. De 2 lande, som udvikler sig mest gennem de 20 år, er Kina og Indien, og de er hver større sted mellem 50 til 75%. Bilag 1 handler om outsourcing, hvor at landene har flyttet deres produktion til semiperiferi-lande som Kina og Indien, for at gøre produktionen billigere, men det har ikke kunnet betale sig, fordi kvaliteten forringes, og så tjener de ikke nok på det. Og det betyder så, at man homesourcer og rykker firmaerne hjem igen, og det betyder, at kvaliteten på varen stiger igen, men priserne stiger selvfølgelig også igen. Et af de store problemer med outsourcing var, at mange gange havde man brugt tid og penge på at oplande medarbejdere i udlandet, og så sagde medarbejderne op og tog til en anden virksomhed for at få et nyt og bedre arbejde. Vores selvvalgte bilag er en artikel fra Jyllandsposten. Den omhandler globalisering og hvordan der er kommet flere fattige, eller hvordan at rige lande er blevet rigere, og de fattige lande er blevet fattige, med undtagelse af BRIC-landene. Om globalisering skaber mere lighed eller ulighed, kommer man på, hvor i verden man er og hvem man spørger. I mange lande, hvor befolkningstallet er enormt og stadig stigende, får man ikke noget ud af globaliseringen, da udviklingen ikke ændres. Det er heller ikke alle mennesker i lande som Kina og Indien, som har fået gavn af den her globalisering. Fordi det når ikke ud til landsbyerne, man bliver kun inde i de byerne, hvor de bliver rige. Selvom der skete en kæmpe udvikling, lever halvdelen af jordens befolkning stadig under en absolut fattigdomsgrænse på $2 om dagen. Og ulandene er bedst til landbrug, men de kan ikke komme med i samhandel mellem alle landene, fordi der findes ting som EU's landbrugsstøtte, som betyder, at det er svært for ulandene at sælge varer til Europa. Lande som USA og Japan får også årlige milliardtilskud, og derfor får ulandene ikke gavn af globalisering, så længe der ikke er fri konkurrence. Herefter har vi lavet en konklusion. I forhold til de forskellige dimensioner af verden begynder at blande sig mere militært. De forskellige landegrænser er ikke afgørende for, hvor man er i krig. Et eksempel kan være krigen i Syrien, og om hvorvidt de vestlige lande skal fortsætte med kun at støtte civilbefolkningen politisk, eller om de skal gå ind militært. Eftersom outsourcing var meget populært i 1990'erne, flyttede mange lande deres virksomheder til lande som Kina og Indien. I dag er det givet bagslag for de vestlige lande, da udviklingen i Kina og Indien er eksploderet, og der er sket en kvalitetsforringelse af produkterne. Derudover kan det økonomisk ikke betale sig længere, og derfor er nogle af landene begyndt at hente virksomhederne hjem igen,
også kaldet homesourcing. Selvom nogle lande er blevet rigere, såsom BRIC-landene, er selve kløften mellem rig og fattig kun blevet større. Afrika er et af de lande, der stadig er fastholdt i fattigdom, og uden nye investeringer for i-land og fri konkurrence vil det ikke ændre sig. Vi kan derfor konkludere ud fra vores materiale, at globaliseringen skaber mere ulighed.